min datter. Hun er ved at blive uddannet, så har hun en bedre dreng også. Ja. Det passer ikke lige sammen med det hele. Nej. Det skal jo lige passe det hele. Ja. Og udvendigt. Jeg kan se det på ham. Det kan jo være, at faren han lige skal noget andet også jo. Ro sammen. Super. Der er bag igen. Styr ham for benene, Camilla. Nej, hvad gør hun der? Nej. Det er sjældent, når det kører hest. Hvis bare jeg sidder på stængerne, er de lidt mere ufølsomme. Jeg fik lov til at stjæle lidt halv til trænet. Hvorfor er du heldig? Jeg sagde, hvor jeg bare kører ud og bare helt stærkt over. Vi har bare natteren ekstra hjemme. Og vi satser på, at han ikke kommer med hjem. Altså, nu håber jeg ikke, den kan høre alt det der. Gør den det? Nej, den gør ej. Det står bare gris.